Hej YouTube, og nu vil vi gerne vise, hvor våben vi har. Ja, vi filmer lidt. Der kommer nogle videoer i dag. Ja. Hej YouTube. Kasper, du skal snakke højere, hvis de skal høre dig. Det er lige sådan et stødpistol her. Den har været rigtig dyr. Ja, mange diamanter. Jesus. Og så sådan en her med sigtekorn og det hele. Ja, den er fandme god. Og den her er bum bum sindssyg. bare god. Og så har vi også lige sådan en bakke på, men den er dårlig. Og så den er skide god. Prøv at vise det her salg. Se salg. Der er 30% på alt. Ja, Det der er her. det er meget dårligt. Til 4. Prøv. Nå, ja, det var. Se, den her Den er vildt god, den her. Ja. Den er for eksempel. Ja, den der. Ja, de er meget gode. Det er fuld, ja. Ja, fuld. God Ja. fuld. Og den er også god. Det er et eventyr. Ja, den der, den er ret dårlig. Den er også god. Ja, den er faktisk god. Motorsav, den er sygt god. Ja, den skal sådan bzzz. Og tænker sådan, har vi guld? Ja, vi har alt det guld. Ja, det er meget dårligt. Så viser vi. Den der, den Ja, den der. Hvis man skyder med den, så kommer der sådan noget grønt. Hvis ja, det går ind i det, så dør det. det. Har vi også lige. Den der, den er så god. Den kostede 20.000. Vi købte den i dag, tror jeg det var. Eller var det i går? Det går. Ja, du lige i går. Ja, skovpistoler. Den der, den er så god. god. Så skal Hvis man rammer ham der med stærkest, 907. hvis man rammer den stærkeste mand, så er han død. Han har 1000 liv. Jamen, det lyder mærkeligt, men det er Ja. en af sådan nogle der er skadefuld. Når han skader 907 en af dem. Næste. Ja, den er så god. Den er også god. Sniperman. Den sniper. Ja, den er sådan. Jeg har den anden bedste sniper. Det der, det er den anden bedste. Ups. Men den er i 0%, så egentlig Og ikke helt. det der er den bedste. Ja, den er sindssyg. Der er også en lille Sniper-agtig håndstol. Og så kniv har vi et bed. Den er mega god debat der. Ja, det er det bedste. Den gør en svøm. Jamen, nu vil vi se en bane. Ja, nu spiller vi en bane. Vi tager den her. Den tager vi. Ja, den bane, den er meget sjov. Og så vil vi også filme i dag, hvor vi tager de andre baner. Ja. Vi tager en runde i hver bane. Ja, det er meget realistisk. Godt. Hvis det kommer mange... Undskyld, der er lidt larm baggrunden. Det er bare også noget sådan... Telefon. Ja, okay. Vi starter lige præcis i en runde. Det var da mega dejligt. Så når den runde er færdig, så tror jeg lige, vi stopper den her video, og så lægger vi. Så tager vi den. Det er sådan. Hvad var det, der var en bitch. Bang. Nå, det var ikke Kasper, der fik det kill. Og jeg må undskylde, hvis det ikke er selv god kvalitet. Sigter. Undskyld, hvis jeg ikke holder den lige. Nå, det ser ud til en dør. Nej. Ja, det kan ske. Du dør. Styr på det. Balance. Se nu, der står balance, så kommer han med god nu. Bum. Det er god. Det stod der. You have been... Der var en, der sådan... Tank. Så jeg står og snakker om Victor, ikke kan komme ind i den der film. Jeg tror ikke engang, jeg prøver. Nå, der. Yes. Det er meget godt. Jeg kan også se. Og det var et mega sygt kill. Tobias. Yes. Og vi hedder Master Forever med stort. Ja. Sådan, ja. Og det kan Så man jeg se skal ikke her. have en, der hedder Master Forever. Fordi han er... Så Se, går vi der. ham op på jer. Nu dør Kasper. Ikke? Så er det sådan en rød bil lidt der. Så døde han lige ham der. Fuck Vi snakker ordentligt her. Vi filmer YouTube. Så døde han. Haha. Gay. Ja.
Undskyld, vi snakker så meget om spillet. Jeg har alle Jamen, så bliver det sjovere at se. Ja. Det sniper man Fuck, mere. man. Jeg kan se en rød en. Det er dog det kort. Er det kort? Ja, der. Han er helt klart op på luftballonen. Eller der. Jeg ved det. Jeg gætter på luftballonen. Prøv at gå op, sådan, så du kan skyde ham. Det er også det, på mig. Ja, han er der. Han er kraftigt som... B-Y-T, byt. Skal vi bytte? Præcis, du vil lige se her, hvad for nogle vi har. Ja, stødpistoler og sådan noget. Gå. Ja. Jeg kan gerne være en hel. Se, nu skyder han op. Skyd op, Kasper. Men du Nej, bare skyd højt. Meget højere, meget højere. Skal det? hjælper sgu da ikke en skid. Hvad gør du måske? www. Nu bliver jeg kraftigt sur på dig. Undskyld, der er sang i baggrunden. Det er Olivia. Eller Olivia, super min pige. Rasmus er væk. Kasper, drab byt. Det er også blæretræk. Drik. Nej, det smager meget godt. Gå igennem min tissemand. Så er det... Jeg kender en, som siger, vi kan gå igennem min tissemand. Slå ham. Nej, han er nede. Fuck ham. Så dør. Ahmed. Ham her. Ahmed Duran. Skød blæretræk. Nej. Det er sjovt. Du købte ikke, vel? Nej. Det er en luftbombe. En rødbombe. Hvorfor kastede du den? Fordi der var en. Men det ikke. Nå. Altså, der er 3 minutter tilbage i den her runde, som I kan se der. Og vi er bagud. Nej, vi fører 39-30. Så vi kan gå. På en ø. Hvis vi kun havde hinanden til den dag, vi skulle dø, så ville jeg være lykkelig og engang forsøge til det. Nej! Jeg ramte ikke. Øj, sygt. Jeg ramte ikke. Jeg vil ikke dø. Men jeg ramte hun der. I got a bitch on my head. Undskyld, det bliver lidt dårligt film. Hold mig for dårligt. Kasper, kan du rykke lidt herover? Ja, godt sådan der. Nu er jeg spillet dum. Nej, ryk lidt længere, Kasper. Fordi opladeren er jo ikke så lang. Sådan, nu behøver du ikke. Undskyld. Undskyld, vi snakker sådan, og vi ikke er så Der var der en. Støvsugeren er mega god. Man kan ikke lade, men den har 45 skud, og når de er brugt, så kan man prøve med det. Så skal man dø, før man får dem. Så. Kill der. Eller så var det lige kill der, ja. Og den går lidt af sig selv, som vi kan se. Det er dejligt. Hey, Kasper, nej. Ja, der er mere skræk. Skal jeg træve ham? Gjorde han. What the fuck? Og dræbte den lige en til. Sådan. Og så døde han. QT. 1912. 1912. Bare 1912. Ja, Og den slutter om 1 minut 30 sekunder. Præcis, gjorde den. Så jeg kan jo så langt tilbage. Jeg vil kaste en rødbombe på jer. Nej, kan jeg kramme mig? Kast den der. Fuck ja. Sort. Fucking ved du sgu ikke, hvad jeg får sammen. 1 minut tilbage. Nej! Og et vanvittigt kill. Og så bliver han lige snipet af ham der dobbelt. Ja, det er det. Hvor fuck står han? Der. Det ved jeg ikke, hvad. Det der. Jo, det der. No.
Der er først kun tilbage, så stopper den her video. Eller så filmer vi lidt videre, men bare i en anden bane. Ja, det er sjovt. Gitt. Vi har Minecraft på Blasky Spilleverden. Ja, vi filmer også lidt Minecraft måske. Ja, på computeren og kun hjem til os far. Lige når jeg var små, så filmer vi Blitz. Der stod han. Mm. Så er der 15, 14, 13, Nej, der er 12, 11, 10, 9, 8, stop. Er den begyndt? Se YouTube. Vi vil lave lidt flere videoer i dag. Ses. Ses YouTube. Vi vil lave lidt flere videoer i dag. Bye bye.